Når det er mesterskab, så skal vi også have nogen, der har forstand på det. Så det går jo fra en hårdpind på at danse i tanken, så er det fysere og vinder over. Ja. Så der kommer en grund til, at det er det tæleåse, så bliver der lidt trøstning på. Værsgo. Ja, tak skal I have. Ja, velkommen til Nordisk Mesterskab 2013. Jeg skal lige tage noget af jer i vejen. Ja. Står der faktisk her, at jeg skal byde velkommen til Finland og Sverige, men de er der ikke. Men nu har I hørt, at jeg er blevet velkommen til Finland og Sverige, så selvom jeg ikke står dernede og tager imod dem, når de kommer en gang i nat, så er der altså sagt velkommen. Jeg vil så til gengæld sige velkommen til jer fra Norge. Og fortælle jer, at hvis I ikke kan forstå, hvad jeg siger på dansk, så er min tale på dansk, og den går rundt over i midten. Ja. Og velkommen til Danmark. Jeg elsker simpelthen at være med ved de her internationale mesterskaber. Og Nordisk Mesterskab er jo noget ganske særligt. Fordi her, der konkurrerer vi mod vores skandinaviske naboer. Og til trods for, at vi med de her skandinaviske naboer altid har det meget, meget hyggeligt og sjovt, når vi mødes til Hedebro og til nogle andre internationale turneringer, det kunne være til VM eller EM, så er det alligevel noget andet, når vi ses til Nordisk Mesterskab. For her kæmper vi nemlig for at vinde over hinanden. Og det giver jo kampgejst. Og det giver rigtig god stemning. Og noget andet, som også giver rigtig god stemning, til forskel fra de øvrige internationale mesterskaber, vi kommer til, som EM og VM, det er jo, at alle rækker er repræsenteret her. Vi har en åben række, vi har kvinderække, vi har 23 spillere, og så har vi vores juniorer. Det skaber dynamik, det er rummeligt, og det gør simpelthen det her stævne til noget ganske særligt. Og så synes jeg, at en tredje ting, vi også skal huske på, det er jo, at når vi samles til Nordisk Mesterskab i en af vores lande, så er det altid en klub, der har stået bag organiseringen. Selvfølgelig i samarbejde med forbundet. Men et stort mesterskab, det laver aldrig nogensinde sig selv. Og jeg vil sige, specielt til jer spillere, og også til de tilskuere, som jo så ikke er her i dag, men lige vil komme i morgen, så vil jeg sige til jer, at I må aldrig nogensinde glemme de frivillige. I vil jo ikke kunne spille petanque i de her rammer, og med ro og med fred, hvis der ikke var alle de frivillige hænder til at tage sig af jer undervejs. Så husk i løbet af det her mesterskab at anerkende de frivillige ved at sige tak, og husk også at smide jeres affald i skraldespanden, hvis I har sådan noget, i stedet for at lægge det ved siden af banerne. Og så vil jeg jo også gerne sige tak til Aastrup Petanklub, som har påtaget sig denne her kæmpemæssige opgave. Og til Norddjurs Kommune skal der jo også rettes en tak. Og nu ved jeg, at der er jo en heroppe, som også gavmildt har givet nogle penge til Tuborgfonden, som står dernede, og som lige om lidt vil komme på talerstolen. Der vil jeg jo også gerne på forbundets vegne takke for det. Fordi en ting er jo, at vi har et forbund på landsplan, og vi har nogle klubber, men hvis vores klubber skal have mulighed for at være værter med den her type mesterskaber, som vi i forbundet jo ønsker her til landet, fordi det skaber synlighed om vores idræt, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi bliver bakket op økonomisk, og det gør vi af de kommuner og af fonde, som kan hjælpe til. Så vil jeg også gerne rette en tak til alle frivillige fra Aastrup Petanklub, og at de er til at kende, for I er alle sammen ryk på, så vi kan ikke tage fejl. I skal have tak, og det skal de også alle de andre frivillige og ansatte i vores forbund, og fra bestyrelsen og fra udvalg, som har været med til at få det her stablet på benene. Og til spillerne vil jeg sige rigtig held og lykke.